Velkommen her til Hintertupsgletsjeren. Godt udsendt af Fysio Danmark. Skal jeg lige vise et par opvarmningsøvelser til skiferien her. Starter stille og roligt her med at vise nogle øvelser. De her øvelser, 10 gentagelser hver. Når du selv skal lave dem, så kører lige 3 sæt af dem. Starter med her. Staven op på skuldrene. Tager nogle rotationer. Står med en god bredde imellem knæene og roterer i overkroppen. 10 gange hver side her. Yes. Næste øvelse, den klassiske lunges. Der tager vi selvfølgelig 10 til hver ben. Kommer frem her. Og kommer op igen. Ser sådan her ud. Og det hedder selvfølgelig 10 stykker til hver ben. Så tager vi nogle små rotationer i knæene. Stiller os med samlet ben. Så kører vi rundt i knæene her. Kører begge veje. 10 runder til hver. Så tager vi lige et par store armsving. Først 10 gange bagud her. 10 gange fremad igen. Og det er selvfølgelig til begge arme her. Og sidst, men ikke mindst, et par gode dybe squat her. God bredstående. Og kommer ned i squat her. Op igen. Ned i squat. Op igen. Op igen. Og hvis man gør det fra siden af, ser den sådan her ud. Yes. Lige her et par opvarmningsøvelser. Til at I kan komme godt og sikkert afsted på ski. Tak for den her gang.